Den her bog, Skidejargon, er netop udkommet, og den indeholder over 1500 forskellige slangudtryk for de kvindelige kønsorganer. Og vi har fået forfatteren i studiet, det er dig, Poul Ilter. Ja. Velkommen til. Tak. Det her, det er jo en samling af udtryk, som du har samlet op, og som du også, der er også mange, du selv har opfundet. Ja. Udtryk for, hvad kan man sige, ja, det kvindelige køn. Ja. Hvorfor har du skrevet den her bog? Fordi jeg synes, det er et rigtig interessant emne. Ja. Det er der nok mange, der vil give dig ret i, jo. Ja. Kan man sige, at det her det er lidt af en drengerøvsbog? Ja, det tror jeg godt, man kan sige. Ja, det kan man vist godt. Jeg synes, vi skal prøve at tage et par eksempler fra bogen, hvis du er med på det. Ja. Ved at slå op et tvælt sted, så kan vi høre, hvad historien bag ordene er. Der er for eksempel lidt her, hvor der står sunken kagedej. Ja. Hvad er forklaringen bag det? Fordi jeg synes, det ligner sunken kagedej. Okay. Ja. Det kan man måske godt sige, ja. Så står der kødrod. Ja. Kødrod. Hvordan skal den forstås? Det er fordi, jeg synes, det ligner noget kød, der roder rundt. Og det er noget rod. Tilfældig noget... kød, der er sådan smidt ned. Ja, okay. Så det roder med kødet, ja. Vi prøver at finde et andet. Ja. Der har vi. Så står der, hvad står der? Numsens nabo. Ja. Det er det. Ja, det er det. Det er Numsens nabo. Ja. Der er mange gode, synes jeg. Ja. Har vi. Nej, hvad er det? Altså, makraltruet. Ja. Ja. Den spiller selvfølgelig meget på det lugter klichéen med fisk. Ja. Fiskelugt. Ja. Der er rigtig mange gode. Hvad betyder skede egentlig? Skede? Ved du ikke det? Ja, det er kvindens kønsorganer. Tissekone. Møse. Møse, ja. Møsejargon. Ja. Ja. Ja, det er sådan. Nå, ja. Interessant her. Penis-manesien. Hvordan forstår man den? Fordi det er sådan en manesie nærmest, hvor der er helt mange peniser. Ja. Hvor der har været mange peniser lugten, gennem tiden. Ja. Ej, undskyld. Lugtenavlen. Lugtenavlen. Ja. Det ligner en navle. Ja. Lugter af helvede til. Okay, ja. Der er masser. Ja, dunstgrotten. Dunstgrotten, ja. Ja, menstruationsbutikken. Ja. Urindelta. Sekretsøen. Urindelta. Ja, lugteren. Urindelta. Det er fordi, det er udløb for urinrøret. Ja, det er det jo. Det er faktisk delta. Det er delta, der er. Hvor lang tid har det taget at skrive den her bog? Den er taget omkring et år. Omkring et års tid, ja. Ja. Og har du arbejdet intens på den, eller har det været et lystprojekt? Det har været rent lystprojekt. Rent lyst. Ja, jeg synes, det er interessant. Det er jo. Ja. Det virker umiddelbart, som om du har haft det rigtig sjovt med at skrive den. Ja, jeg har haft det rigtig sjovt med at skrive den. Og så, nu er jeg i gang med at skrive en anden en. Okay, hvad hedder den så? Den her, nej, det... Det hedder den måske ikke helt endnu. Jo. Ja. Jamen, lad os høre, hvad den hedder. Ja, jeg ved ikke, hvad den hedder. Kan du løfte sløret? Hvad handler den om? Den er røvhulsjargon. Nå, for søren, ja. Røvhulsjargon. Ja. Jamen, så kan vi jo næsten gætte os til... Nævo til skeden. Ja. Hvad betyder røvhul? Anus. Asshole. Anus. Arschloch, ja. Arschloch. Ja. Men Poul, når du har skrevet den bog færdig, så vil vi gerne have dig ind igen. Kan du minde fortælle om den? Fortæl om den, ja. Om lakridssokken. Lakridssokken, ja. Røvhullet. Du har allerede gang i nogle gode slængeudtryk der. Super. Jamen, det var en fornøjelse at have dig på. Det er muddervulkanen. Muddervulkanen. Muddervulkanen er også røvhullet. Ja. Super. Tak skal du have, Poul Ilter, det du kom. Det var alt, hvad vi nåede i aften. Vi er tilbage igen i morgen med flere gæster og alt muligt andet. Er det slut? Ja. Hvad er den her? Ja, det vil jeg meget gerne. Med, ja, okay. Jeg synes, at det er sjovt at have sådan en bog stående på reolen. Det er sjovt for din kone. Der hedder Skidejargon. Nej.